Jamen, jeg hedder Mohammed, og jeg er den administrerende direktør for Nordic Transport. Nordic Transport blev stiftet i 2014 og har i dag over 40 biler kørende i hele Danmark. I 2018 fik jeg et opkald fra vores samarbejdspartner Årstiderne, som spørger ind til, om jeg vil være med i et projekt, der hedder Bæredygtig Bundlinje. De oplyser mig, at det er gratis at være med, og at udgifterne til rådgivning vil være dækket af projektet. Der vidste jeg intet om projektet, men tænkte i mig selv, siden min samarbejdspartner spørger ind til det, så må det også være vigtigt. Så jeg siger ja med det samme. På det tidspunkt vidste jeg intet om, hvad det vil sige at være en bæredygtig virksomhed, eller hvordan det vil påvirke min forretning. Vi startede projektet i 2018, og der skulle vi undersøge to områder. Den første var vores vognpakke, og den anden er automatisk ruteoptimering. I vores vognpakke studerede vi alle alternativer til vores dieseldrevne biler på markedet. Og på daværende tidspunkt var gasbilen den eneste alternativ. Når vi omtaler varebiler i størrelse 3,5 tons i totalvægt. Vi testede den gasbil. Vi havde desværre en dårlig oplevelse med den, plus de få gasstationer i landet gjorde, at vi fravalgte den alternativ. Så skal jeg lige være med her. Yes. Jamen, så kiggede vi på vores ruter optimering. Dengang lavede vi vores ruter manuelt, hvor vi havde krak på den ene skærm og ruten på den anden. Vi skulle undersøge, om hvordan en automatisk ruteoptimering skal fungere for os. Det viser, at det vil faktisk være store besparelser ved automatisk ruteoptimering. Derfor valgte vi at bygge vores helt egen distributionssystem. Og det resulterede i, at vi faktisk kunne spare helt op til 20% brændstof i landeture og helt op til 5% brændstof i byturene. Her kunne vi allerede se, at være miljøorienteret og tænke bæredygtigt også kan betyde besparelser og dermed flere penge i bundlinjen. Projektet slutter, men rejsen fortsætter. Det er vigtigt at nævne, at projektet er en rigtig god hjælpemiddel, men vil aldrig gøre arbejdet helt for virksomheden. Virksomheden skal have viljen til at fortsætte rejsen alene. Og netop fordi vi ikke fandt en løsning på vores vognpakke dengang tilbage i 2018, jamen så holdt vi øje med markedet og ventede håbfuldt på en el-varebil. Jeg vil lige vende tilbage til elbiler, men lad os nu snakke lidt om, hvad det vil sige at være en follower eller en first mover. Jeg kan allerede fortælle jer, at der er ingen, der stiller krav til transportbranchen nu om at have et CO2-neutralt regnskab, eller om at være miljøorienteret eller være bæredygtig. Men hvis jeg som en direktør for virksomheden allerede nu kan se, at i den nærmeste fremtid vil der blive stillet krav fra vores nuværende samarbejdspartner, fremtidige samarbejdspartner eller regeringen, jamen så har jeg to valgmuligheder. Enten skal jeg vente til det krav bliver stillet og være en follower, eller kan jeg gå i gang allerede i dag, måske i går, og være en first mover. Jeg vil meget gerne fortælle jer forskellen på de to. Vælger jeg at starte om et par år, hvor det er blevet et krav at have CO2-neutralt regnskab, jamen så er der en stor risiko for, at min nuværende samarbejdspartner fravælger mig og vælger at fortsætte med andre transportører, som er måske mere miljøorienteret. Men hvis jeg starter i dag, så har jeg en sikret plads på markedet i fremtiden og er med til at sætte retningslinjer inden for min branche. Jeg kan allerede fortælle jer, at jeres samarbejdspartner vil vælge at forstørre samarbejdet med jer,
nu de kan se, at I er de førende inden for grøn profil. Eller bæredygtighed. Lad os nu tage et eksempel. Hvis jeg går ind i en høj bygning, og vil gerne op på den øverste etage. Jeg har to valgmuligheder. Enten skal jeg tage trappen eller elevatoren. Selvfølgelig vælger jeg at tage elevatoren. Når vi taler om en grøn profil, så er det vores chance for at nå toppen på rekordtid. Så hvorfor tage trappen? Hvor skal jeg starte, og er det dyrt? Det er et spørgsmål, som vi alle sammen tænker over tit. Hvis man står som en virksomhed i dag og tænker, hvordan kan jeg have en bæredygtig forretning? Hvor skal jeg starte, og hvornår bliver jeg færdig? Jeg kan allerede fortælle dig, at du aldrig nogensinde bliver færdig. Fordi du altid kan udvikle bedre og mere bæredygtigt. Så tænk kun på starten. CO2-regnskab er et godt sted at starte på miljørejsen. Så skal du som det første have lavet CO2-regnskab, så du kan se, hvor meget CO2 din virksomhed udleder, når den er i drift. Undersøg gerne din kunders interesse. Er det et bæredygtigt produkt, bæredygtig service, eller bare hvilken retning de vil gerne have, du skal gå i? Vis den gerne dit CO2-regnskab, så I sammen kan tage fat om den største post i regnskabet. Vi vil alle sammen gerne ændre på alle poster i vores CO2-regnskaber på en gang, men lad nu være med det. Det er alt for tungt administrativt, og ikke mindst økonomisk i nogle tilfælde. For mit vedkommende var starten svær. Jo mere jeg kom ind i det, jo lettere og sjovere blev det. Man når også nok til et punkt, hvor man bliver kaldt for en miljøtosse. Nordic Transport er langt fra at være en 100% bæredygtig virksomhed. Og det siger vi offentligt. Men vores nuværende samarbejdspartner værdsætter, at vi er kommet i gang. Er bæredygtighed eller bæredygtig udvikling dyrt? Der er mange, der siger, at det er dyrt at være miljøorienteret virksomhed. Her vil jeg spørge, hvor langt rækker de beregninger, der viser, at det er dyrt? Er det kun opstarten, eller om et år, to eller ti? Når jeg regner på det her og nu, så er det for mit vedkommende en dyr opstart. Men når jeg tager de næste par år med i beregninger, plus de potentielle kunder, jeg kan opnå med en grøn profil, så bliver det faktisk en rigtig, rigtig, rigtig god investering. Så skal I også overveje, kan min virksomhed eksistere i fremtiden uden en bæredygtig eller en grøn profil? Tilbage til alle varebiler. Slut med dieselbiler i hovedstaden. Vi i Nordic Transport er i gang med at indføre vores egen byzoner, så vi kan udfase alle kørsel med dieselvarebilerne i store byer. Allerede i 2022 vil alle vores ruter i København blive håndteret med elvarebiler. Herefter spreder vi elvarebilerne ud til større byer i resten af Danmark, efterhånden som vores bilflåde bliver udskiftet. Lige nu udleder Nordic Transport over 500 ton CO2 om året. Og når udfasning af kørsel med dieselvarebiler i hovedstadsområdet er gennemført, så opnår vi en CO2-reduktion på 200 tons om året. Er det stort? Ja. Er vi i mål? Nej. Vi taler altså om en reduktion på helt op til 40% om et år. Sammen gør vi videre grønnere. I dag til klimamødet vil jeg gerne invitere alle virksomheder i Hvidovre Kommune
til et samarbejde om bæredygtig udvikling. Og når jeg siger et samarbejde, så mener jeg ikke kun udveksling af produkter og services, men mener også udvikling eller udveksling af erfaringer og ressourcer. En del af min erfaring håber jeg på, at jeg har delt med jer i dag, og vil meget gerne dele resten. Ressourcerne kunne være, at vi nu er i gang med at implementere vores helt egen ladestation i Hammerholmen. Ladestationen vil indeholde hurtig og langsom lader. Lad os dele hinandens ressourcer, så vi sammen kan gøre Hvidovre grønnere. Tak fordi I lyttede med, og held og lykke med jeres miljørejse.